Brobenene er aktiviteter, hvor fysikken kommer i spil. Aktiviteterne foregår i høj fart. Der kan være grænser, der bliver rykket, og konkurrencegenet er i fokus. For at lykkes med øvelserne, skal teamet med høj puls kunne samarbejde og være klar til at gribe hinanden. Ring på 70 10 51 15 og hør mere.